Ja, der var sjov i gaden nede på Istedgade, ja. Masser af liv, det er godt. Så er man kommet til hovedstaden. Ja, hvad er klokken? Den er 3 minutter i 12. Og ja, jeg har egentlig været hjemme i lang tid. Jeg har bare spist. Jeg har fået, jeg har fået lidt Mac'en. Det var rart at få. Det var rart at bestille noget på en fastfood restaurant i København og rent faktisk få maden. Og rent faktisk få en kop kakao fra McDonald's. Jeg bestilte en kop kakao sidste år på den samme McDonald's, inden jeg skulle ind og se Tivoli. Det var der i november der, hvor jeg var herovre sidst. Der røg låget af kakaoen, og det væltede ned over mine bukser, så hurra, så jeg gik rundt i Tivoli med kakao i en smurte bukser med flødeskum og sundae-is. Så ja, nok om det. Det har været en rigtig hyggelig dag. Det må man sige. Lang dag, men hyggelig dag. Ja. Og nu er jeg meget træt. Meget brugt. Ja. Og ja, jeg glæder mig egentlig bare til at se, hvad i morgen bringer af spændende ting. Jeg tænker, at vi skal ud og se på nogle turistfælder og nogle souvenirbutikker og hvad man nu ellers, som man altid skal se her i København. Ja, jeg ved ellers, om aftenen, der skal jeg ind og se det der Dwight Eisenhower Elvis show, som vi var inde og se sidste år. Eller vi, for at til at lyde som om jeg er dronningen. Eller de royale. Ja, så er jeg gjort klar på stolen. Nå ja, talking of Elvis. Selvfølgelig, Faro Cigarer, de har alt. De har også the one and only Fred Kviksølv. Og ja, selvfølgelig flere terninger. Nu med knogler. Ja. Ikke kan nok mærke, at jeg er træt. Jeg kan i hvert fald godt mærke, at jeg er træt. Ja. Og mine fødder kan også mærke, at de er træt. Hold kæft, mand. En ting er at gå rundt i København. En anden ting er at gå rundt i København, når man har en stor del af København rundt, ja, i nye sko. Sko, som der ikke er gået ordentligt til. Mine fødder, de hyler og skriger. Prøv at lytte. Ja. Jeg tror, at de trænger til hvile og søvn. Det gør jeg i hvert fald. Kan I have det? Vi ses i morgen.